Som altid er det et udstyrstykke, når Anne-Marie Helger og Peter Larsen skal optræde sammen. De er i øjeblikket aktuelle med forestillingen Halløj på falderæbet. Og her kommer der en smagsprøve fra forestillingen. Så fik vi endnu en omgang vild med svans. Hvem skulle have troet, det var Oscar Larsen? Ja, den havde man da ikke lige set komme fra. Hvor er det dejligt at se så mange, der hænger derude på hylderne. Ja, det hedder det ikke nu om stunder. Hvad hedder det så? Det hedder, hvad så der og var i gang i? Jamen hænger, de har sgu da ikke i gang i noget, det kan de da selv se. Nej, folk de sidder bare glor. Ja, de sidder der og venter på, at vi skal risikere at udspille sig noget heroppe på sceneaggregatet, ikke så? Ja, og det kommer det til. Ja. Skal vi lige løfte en lille flig af sløret for, hvad det bliver? Ja, det skulle da meget gerne gå hen og blive en lille multietnificeret egenskabaret med titlen Halal på falderæbet, ikke så? Ja. Larsen! Ja, hvad nu? Hey. Nu har Larsen trampet i farsen igen. Det hedder det ikke, det hedder halløj på falderæbet. Heller fald i ræbet end ræb i faldet. Jamen, ved du hvad, Helger? Så er det bare med at gå til makronerne og give den et ordentligt kulturpolitisk dyt i bamsen. Ja, og vil de så dytte eller spille bamsen, Helger? De kender da mig. Jeg skyder på alt, hvad der bevæger sig, ikke sandt? Så, stop! Du skal det ikke ende i flas og tanter, det hele. Nej. Vi må ikke glemme alvoren. Nej, alvor, nej, det må vi ikke. For mens vi står her og prøver at piske en stemning op, så hele vores festlige civilisation på vej ud over afgrunden. Sagde de vestlige eller festlige, Helger? Vælg selv. Nå. Altså, Helger, nu har de jo sådan set 10 år mere på sendefladen, end jeg har, ikke sant? Åh, så meget sendeflade. Hvornår mener de egentlig, fru Helger, det begynder at gå sådan af helvede til rent kulturelt, skråstreg, politisk skråstreg med menneskeligt? Åh, det er svært, fordi årene har det jo med at flyde sammen, og nu er jeg snart 70. Og 70, det er støvets år, og jeg er støvallergiker. Ja, de støvallergikere. Ja. Det kan de da umuligt være med det repertoire, de har optrådt med i 50 år. Det tror jeg da ikke. Hvorfor? Den skal de få igen. Det tror jeg da ikke, Helger. Nej, men altså, sådan som jeg husker det. 70'erne. Der var der gang i den. Altså, jamen, der var der frigjorthed. Der var eksperimenteren. Der var avantgarde. Der var... men der var jeg også ung og skulle ikke gå glip af festen. Men 50'erne, hvor jeg var barn... Gys i parcelgryden. Fy for en ende beklemt afrettet småborger fælde af de fæle. Og det er der, jeg er bange for, vi er på vej hen igen. Hækker, så er jeg da helt lykkelig over, jeg lige nåede at surfe mig på ungdomsoprøret Slipstrøm dengang. De gik der på ruk og alt muligt. Ja, jeg gik ud med ydernummer og certifikater hele svineriet, Helger. Ja, og blev socionom og hvad ved jeg. Ja, det var godt, jeg kom i virke med det. Nå, men vi har nogle billeder fra den gang, vi var pure unge. Der er ikke noget som andre menneskers 441 lysbilleder i lortykke det stråler. Det drømmer man bare. Jeg vil meget gerne dele oplevelsen med dem de næste 8,5 time. Jeg ved ikke, hvornår de skal... Tilbage i stallen, fru. Skal vi lige se det? Hvor kunne de dog lave tøj dengang? Prøv at se
Det er sort-hvid billede. Det er cinema noir. Der er vi så unge. Åh, hvor var de en potent pungrotte dengang, herr Larsen. Tak skal de have, en viril valak. Nej, ikke valak. Nej. Er det en kastreret hende? Og Helga, deres lille, er det slipsekjole, de har? Ja, jeg er fuldt med slipsestrømmen. Ja, jeg havde en prange forhår. Nu kører jeg med den frisyr, der hedder Mindelunden, ikke sandt? Og jeg kan da se, jeg er ikke den eneste, så sidder også en herre med en brønge. Nej, se nu der. Det der, det er gadeteater. Det er krads socialrealisme, der vil noget. Der sidder de forklædt som en facilitékage, Helga, ikke? Ja, på en jongdom. Og tår, hvor vi er i gang med noget drama transportable. Og de er gået i gang med bunden, kan jeg se. Ja. Ja, bundeslibe. Vi skal se det næste. Det er, at se. Det er meget alvorligt, det her. Det er AIDS-fonden, der kører en sikker sexkampagne. Ja, og hvis der er noget, man i det særlige tilfælde kan få være helt sikker på, så er det ikke at få noget sex, altså lige her. Og det var, hvad vi havde af billeder. Jeg synes godt, vi lige kan sige, Helga, at den der farsering, de arbejder med, det er ikke egen avl, det hele. Nej. Men nu har I set... En lille forsmag. Bare en lille forsmag. Damer, skulle de føle trang, så er jeg, fru Helga og jeg, på turné rundt i Danmark i øjeblikket, hvor de kan se lidt væg-til-væg dramatik, hvis det skal være noget, der skal ses i teater. Og lige så diskret vi er kommet, lige så diskret vi, fru Helga og jeg, trækker os baglænden tilbage, mens de kyler en lille sjus i kloakken. Tak. Op med humøret, så går tiden med det. Tak, vi er tilbage. Tak skal de have. Vil de have bleget numsen, så ring til Thomsen og Thomsen. Bestil tid til en anus albinus behandling i dag. Når enden er god, er alting godt. Det bedste er selvfølgelig en god samvittighed. Det næstbedste, det er en god sagfører. Stanhammer, 31-10, 31-13, Esplanaden 14. Mange tak for den optræden, den der også, den vi så her på satirefilmen. Det er godt nok nogle lange ben, du har. Nogle lange ben? Ja, altså, vi så lige... Overvejer du at blive fotomodel, Bina? Nej, det har vi folk til. Ja, men okay. Man kan godt lide at vise sine ben frem. Jamen, det kan man da mærke. Jamen, jeg har gået... Altså, dengang jeg var 17 år, gik jeg på mimeskole i Polen, indtil jeg var 21. Der kom med de fleste af mine ferier. Der havde vi en uhyggelig, energisk lærer, der flåede og rev i os og bukkede os i alle mulige ender. Så vi har lavet rigtig meget, og det hænger, noget af det hænger ved endnu. Ja, det er noget af det. Er god til at føre os. Ja, det kan man mærke, ikke? Men altså, I har fundet sammen igen efter 22 år. Altså fundet sammen på scenen, ja. I hvert fald. Ja. Kan I ikke undvære hinanden? Nej, kan vi ikke. Det kan vi ikke. Hvorfor ikke? Fordi vi er de allerbedste venner, og, ja. Og vi er hinandens familie og hinandens sjælesørger. Vi er vokset ind i alle mulige kroge i hinandens liv, ikke? Ja. Og, og det har vi også været, mens vi ikke har optrådt sammen. Ja. Og så har vi stået og kigget på sidelinjen på hinandens ting, og så har vi snakket om i rigtig mange år, vi ville gerne gøre det igen, men vi vidste også, at når nu vi alligevel havde gjort så meget alene, så kræver det altså noget tid at ligesom blive spillet sammen igen. Ja. Det gør vi ikke bare lige på halvanden uge. Nej. Og hvis vi skulle banke et nyt show sammen, så ville det tage de der 3-4 måneder, som det har taget. Man fornemmer og derfor måtte vi sætte tid af til det, ikke? Ja. Men jeg fornemmer en stor respekt. Altså, I er nogle kraftige personager, begge to. Er det ikke rigtigt? Jo. Du er da meget diskret. Men der er en vis respekt, på trods af, at du dog siger, at det der med støvets tidsalder, hvordan kunne du så, hvis du har støvallergi, hvordan kan du så optrådt med det, du har optrådt med de sidste 50 år? Er der en vis frihed, der sådan... Ja, vi må det. Ja, det er vi fordi, vi godt kan lide hinanden, at vi også laver ballade med hinanden, altså, og udstiller hinanden på jævlig vis på en god måde, men altså, det, vi ville jo ikke kunne lave det her, hvis vi stod og ikke kunne holde synet ud af hinanden, vel? Altså, det er bundet i stor kærlighed, ikke? Ja. Det kan jeg sige på den her side af hegnet. Hvad siger du så på den anden side af hegnet, Anne-Marie? Han er jo så ung. Ah! Det vil jeg aldrig glemme. 10 nej. År yngre, ikke? Ja. Og nej, men altså, Peter, jeg kan godt blive rigtig vred på ham, det kan jeg. Og han kan også blive vred på mig. Ja, over... Det er meget sjældent, vi bliver det. Men lad lige damen til færdig. Det kunne være, der godt lige noget. Sige, hvad jeg kan blive. Ja, det kan du godt sige. Jo, hvis han laver for meget grin med mig sådan, på områder, hvor jeg ikke så godt kan tage, at man laver hvad er det for nogen? Ja, altså sådan for eksempel det politiske og de sådan alvorlige ting, ikke? Mm. Hvis han sådan laver grin med... Jeg er jo ikke... Jeg har jo ikke sådan en stor uddannelse som Peter. Jeg er jo fuldstændig autointakt.
Nej, du har ikke været på RUC. Jeg har ikke været på RUC, og jeg har faktisk kun en middelmådig realeksamen, og den er mere middel, end den er modig. Så jeg synes ikke selv, at jeg er så intellektuelt velfunderet, som Peter er. Jo, du, og så bliver jeg sur på ham, hvis han begynder at hvad skal jeg sige, nedgøre mig, mine meninger. Men det gør jeg. Jeg nedgør ikke dine meninger, men nogle gange så går jeg jo i flæsket, fordi jeg så, du ved, oplever ting fra nogle andre vinkler nogle gange. Det gør ja. Altså, og det er der, fordi man kender hinanden godt, at det er jo det, man skal gøre, når man kender hinanden godt. Så skal man jo netop, du ved, tage alle de ting, man overhovedet kan få øje på, fra alle de vinkler, der nu måtte være, ikke? Mm. Altså, sådan må det være, ikke? Sådan må det være. Ej, det er meget, meget, meget sjældent. Ej, det bliver... Jeg synes i virkeligheden, vi er enormt gode til at blive fornærmet. Det, der er godt, og det snakkede vi lidt om, da vi kørte bil. Nu er vi jo på turné i øjeblikket, og så har vi jo mere end almindelig god tid at sidde og komme til at snakke sammen. Og så netop det der med, at man godt kan opdage med nogle mennesker, man har kendt i så mange år, at nogle gange kan der jo komme nogle kammeratlige, lidt nederlageligt, og vi snakkede lidt om det en dag, kan jeg huske. Jeg var inde og se, da du havde set vores show, så kørte vi hjem sammen og nede fra Roskilde og snakkede om alt muligt. Og det bagtalte de mig. Ja, det gør vi også. Du kan tro, man kan nå at sige meget svineri med fra Roskilde til København. Nej, det var ikke der, den stod. Men vi kom til at snakke om det der med, at det er jo lige så stor en udfordring, eller stor ting, det der med at finde en kæreste. Hvis nu man sagde, alle her kan finde en kæreste inden månedens udgang, hvis ikke man stod med en, det kunne formentlig lade sig gøre, hvis man satte baren lavt nok, ikke? Men hvis nu man begynder... hvis man begynder at virkelig lede efter nogen, man får virkelig svinger med og er soulmates med, så er det jo kæmpe svært, og det er lige så svært, synes jeg, at finde den helt rigtige kæreste, som det er at finde den helt rigtige medspiller. Og vi har aldrig haft sådan noget jalousi i midten af, og det synes jeg faktisk... Og det er ikke noget, man sidder og skræmmer og sig selv. Men bare for at sige, det er grunden til, at jeg er rigtig glad for at arbejde med dig, det er, at vores kærlighed til hinanden fylder på den måde, at vi under hinanden, at det går rigtig godt for den anden. Mm. Og det er vidunderligt, at man ikke skal stå og blive kigget over ryggen med noter. Du fyldte for meget der, og du sagde forkert der, og du... Alt det der notepis, det kan man ikke bruge til noget. Man bliver ulykkelig af det. Mm. Og det har vi ikke sammen. Nej, og det er befriende, altså. Der er ikke noget notepis. Det er godt at høre. Det er der. Er der noget notepis så til samfundet Danmark? Altså, vi får nogle højdepunkter her for, hvad der de sidste 30 år. Nu er det desværre, men det er jo kun sådan en lille bid. Der er jo meget mere i mølleposen, vi gerne vil have med, ikke? Ja, det er der i selve forestillingen. Ja, ja. Nu fik vi bare en lille bid. Men hvad, er der mere at lave satire om nu, end der var tidligere? Der er alt for meget. Ja. Og det er i virkeligheden så voldsomt, det der sker jo nu, at det sidste, der skete, kan vi jo slet ikke rigtig have med i vores forestilling, fordi det er så voldsomt, at det, synes jeg... Terror, tænker du på? Eller hvad vi nu kalder det? Ja, og det kalder de det. Jeg tror, det er noget helt andet. Mm. Og det var oven i købet en, som vi kendte godt i familien. Den ene af dem, der blev dræbt. Ja. Så noget kan man slet ikke have med. Altså, det kan man jo ikke. Ikke når det er så friskt. Nej. Så er det ligesom, der er man ikke kommet endnu. Ja. Og der er mange ting i virkeligheden, synes jeg, som det er svært at lave satire over, fordi det er så sørgeligt. Ja. Og man er så indigneret. Og vi er begge to så rasende over, hvordan det er gået i de sidste år. Og der er blevet en så kæmpe forskel på dem, der har alt for meget, og dem, der har alt for lidt. Og der er næsten ikke nogen middelklasse mere. Det er jo virkelig klassekamp nu. Det skal jeg love for. Så der er en voldsom social indignation, som I deler? Jo, selvfølgelig. Det er det, vi deler. Vi deler en voldsom indignation over udviklingen, at der er altså, de rige bliver rige, og de fattige er fattige. Ikke? Da vi startede med optræde for 32 år siden, ikke? Altså, vi startede for lige over 30 år siden. Ikke? Og jeg havde den samme kjole på. Hvad hedder det? Ja, vi har bare fået... Fru Helger har fået en lynlås for Sivs Spindevejs i ryggen for at holde ind på herlighederne. Nej, men altså... Hvor får den mand det fra? Nej, men for de der 30 år, altså... jeg kan huske, at jeg gik på RUC. Jeg troede sgu, at den her verden kunne gå hen og blive et mere retfærdigt sted at være. Og jeg synes ikke, det er blevet mere retfærdigt. Man kan se rundt i hele verden. Det kan godt være, at der er nogle flere mennesker, der bliver mætte nu om stunder. Det har man jo snakket om, at der er nogle steder, hvor der er stoppet sult. Det tror jeg, at sådan de aller fattigste egne, hvor man nødhjælp og sådan noget, har hjulpet. Selvfølgelig er der sket nogle ting der, men der er jo vanvittigt mange lande i verden, hvor rigtig mange mennesker er
sindssygt fattige. Også nogen, som vi erklærer som vores venner, for eksempel USA. Det vrimler med vanvittige fattige mennesker i USA, som bliver banket ud af deres huse, og som ikke har nogen steder at være og bo, og som, altså hvis de kommer på hospitalet, og deres forsikring går herfra og dertil, og de kommer til at fejle noget, der kræver hospitalsindlæggelse hertil, så bliver de høvlet ud af deres huse og render rundt på gaderne og har ikke nogen steder at være. Det kan vi sgu ikke i et demokrati være bekendt, og det er jo vores allierede, vores venner, der opfører sig sådan over for andre mennesker. Og det er jo der, vi sådan deler indignation, ikke? Ja. Og det er da noget af det, men vi står ikke bare rundt med en stor detektor i panden, og så siger vi, hvor meget lort kan vi støve op af gulvtæpperne under møblerne, som vi så kan optræde med. Vi er jo også til, og det er jo vigtigt også at sige det, vi er jo til en blanding af at være indigneret over nogle ting, og kommentere på nogle ting, og så er det jo også knold og tot og fest og ballade. Okay. Og det er jo en stor del af det, for jeg skulle ikke holde det ud. Nej, okay. Så knold og tot og fest og ballade. Og satirisk kommentar virksomhed, ikke? Jo. Det er det, vi gør at sige, ikke? men altså, der har du da også i et vist talent. Grim grådighed, griskhedsidealet. Altså, der vælter nogle one-liners ud, og den der med... Ja, det der GGI-gen. Altså, når en lille sjov mand, der render rundt i andre menneskers underbukser og herrejakkesæt, ikke? Ja. Og ikke betaler dem selv, ikke? Og lige glemmer at fortælle os alle sammen, at han skylder, at han lige kom til at købe en flyvebillet til sin datter, Lars Løkke Rasmussen, til sin datter, til 21.000, så man lige glemmer at farve for, men ikke hurtigt nok, fordi Danmark er et lille sladderhul. Alle ved alt om alle. Ja, det må man sige. Alle ved, at Lars Løkke, så snart han har 15 kroner ude at hænge, du ved, ikke? Så står han nede i kasseapparatet, dengang han var borgmester oppe i Græsted Gilde, eller hvor det var, han boede. Ikke? Ja. Så står han nede i kasseapparatet for at få sine 15 kroner tilbage. Det kunne han fandme godt huske. Man kunne ikke lige pludselig huske 21.000. Men... Det er jo en guldgruppe optaget med. Man kan jo mærke på publikum, at de kan lide det. Ja. Men jeg har også hørt fra jer begge to, at nogen de udvandrer fra jeres forestilling, ja, fordi de synes, at det er for meget. Vi har nogle gange nogen, der ikke kan det, ikke? Ja. Og det respekterer jeg. Og jeg vil faktisk sige, den dag folk ikke... Hvis ikke der sidder et par stykker, der synes, nej, nu bliver det sgu for stygt, ikke? Så begynder at gå, så kunne det godt være, at vi skulle spørge os her, om vi var blevet for pæne afrettet, ikke? Okay. Så I sidder og nej, det gør og kalkulerer det med det? Det er ikke med vilje. Det er ikke med vilje. Men jeg kan ikke lade være med at tænke, at når folk går, så er det jo fordi, så kan jeg ikke lade være med, så siger vi til hinanden, okay, det virker. Det virker stadig. Okay. Ja, plus, at vi også anerkender begge to, ikke? Heldigvis har vi det jo også sådan, det vil jeg da være glad for, at vi holder fast i, at man respekterer jo også, at når vi spiller på den måde, vi gør, som jo ikke er nogen diskret måde, så er der nogle mennesker, som har en smag, der ligger et helt andet sted. Mm. Og jeg respekterer, at det ikke er alle, der kan tåle det her. Men vi har jo heller aldrig gået efter, at alle skal synes, det vi laver er vidunderligt mageløst. Vi er jo ikke, man kan jo ikke kalde det, vi laver, tilhørende i feltet bredde idræt, vel? Vi ligger jo lidt... Altså det er et smalt produkt. Vi er jo et smalt produkt. Selv man selv bliver federe. Altså på en eller anden måde ved vi da godt det, at der er nogen, der er på, og i virkeligheden er jeg glad for, at det er blevet sådan, at enten er folk sgu rimelig meget på, eller også er de rimelig meget af. Der er ikke sådan folk, der kommer ind og siger, og det er meget sjovt, eller det er meget godt. Sådan er det faktisk udviklet sig til. Det er kun anmelderne, når de gerne vil nedgøre os, så siger de, åh ja, det, skal det nu være noget særligt? Men der er faktisk overhovedet ikke nogen, der har anmeldt os. Døren i 100 år. Men jeg har alligevel siddet og læst nogle artikler om jer, ikke? Altså, at det er den sociale indignation, der fylder. Oplever I også, at det ændrer noget at stå på den scene og tale til folk? Hvordan det? Om det forandrer noget? Om folk, altså om indignationen smitter? Det gør det. Det oplever altså, du. Det smitter. Ja. Altså nu og her, når man har fat i dem, og de sidder dernede og sådan. Det kan man da mærke. Ja. Men man kan også mærke forargelsen, man kan også mærke pinligheden, og folk, der ser ned og ikke vil se ind i øjnene, og føler sig ramt. Altså, som, der kommer også folk, og der kommer jo tit folk op og siger, faktisk er det mange, meget ofte kvinder, der kommer op og siger, ej, hvor er det godt, I siger de ting, I siger for en scene. Fordi jeg tør ikke sige sådan nogle ting. Jeg tør ikke sige det på mit arbejde. Ved du hvad? Jeg tør ikke engang sige til min egen mand, hvad jeg i virkeligheden mener. Det var du ude for med en dag. Det har jeg været flere gange udsat for. Ja. Og så bliver jeg ked af det og tænker, hvad er det for et land? Det er jo selvjustits. Det er jo sådan noget, som man ellers kun troede... Selvcensur. Selvcensur, ja.
At jeg troede, det kun fantes i sådan nogle lande, som vi ellers ikke ville sammenligne os med. Men sådan er det blevet. Men der er også en anden vinkel, som jeg synes er lidt vigtig. Det er, at udover at der er nogen, der måske bliver lidt utrygge, fordi vi er lidt direkte, så har vi også en anden del af publikum, som der er en hel del af. Altså, vi har jo efterhånden optrådt så mange år, ikke? Så folk ved jo godt nogenlunde, hvad det er, de går ind til. Der kommer nogen en gang imellem, som ikke helt ved, hvad fanden det er, de er røget ind og se, ikke? Men de allerfleste ved det godt. Og når de så ved det, så kan man mærke, at der sidder nogen og har enormt meget brug for og høre nogle af de der ting, som vi stiller os op og siger, ventileret luftet, for dem hører du jo stort set ikke ret mange andre steder. Og det er ikke noget med at sidde og være heldig, men efterhånden er Danmarks Radio, og, som jo er en public service-funktion, ikke? De har jo en forpligtelse til at prøve at dække bredt de synspunkter, der nu måtte være. Altså, der er jo ikke ret meget efterhånden, der hedder satire i det her land mere. Satire, det er noget med at tage en ulden svitters på, og så få lavet nogle gummitænder, som vi andre også har løbet rundt i for 30-40 år siden. Og så har du en skæv hue på hovedet, og så hedder du Connie og fra Køge, ikke? Og så hedder det satire, og der sker ikke en skid, og de mennesker, der har skrevet de tekster, eller sidder og siger dem, man kan ikke mistænke dem for mine tre sammenhængende tanker om noget som helst, og de er så dumme, så de kan danse til radioavisen. Det er de ikke alle sammen. De kan ikke danse til radioavisen, er det det, du siger? Jeg siger bare, at meget af det, der bliver kaldt satire, det handler jo ikke om noget. Du må jo ikke gå ind og kommentere på ting ret meget, at det er blevet pænere og pænere, og de fleste tv-programmer nu om stunder, det er en helt kilometer lang alen af programmer med mennesker, der ikke kan bage en kage, nogen, der ikke kan finde ud af at få en kæreste på en øde ø, ligger og råder rundt i noget sengetøj, og det er nogen, der ikke kan finde ud af at danse. Altså, du ved, hele den der kultur af fordummende tv, det vælter jo ned over os i lovtykke stråler, og når vi så går ind og kommer til at sige noget, så bliver det jo meget markant lige pludselig. Der skal så lidt til, at det kommer til at virke voldsomt, ikke? Jo. Altså, nu tager du næsten forskud på alt, jeg skulle tale med om i anden afdeling. Nemlig, hvad det er, satire kan og er ment for. Men altså, discount-tv kalder jeg. Ja. Jeg synes næsten, at discount-tv skal have lov til at komme op og vise mere fra halløj på falderæbet. Og mens I klæder om, som I gør hurtigt, så skal vi også se nogle af jeres film-satire-klip. De er rigtig gode. Værsgo. Så susen. Ja, det er det. Okay. Her sidder man, og det eneste, man har, er minderne. Ja, dem er der ikke meget ved. Man skal ikke hænge på hovedet, når man står i lort til halsen. Vi har valgt, at dem, som tjener mere og afleverer mad, nu skal aflevere lidt mindre. Ja, de afleverer så mere mindre end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre. Men altså så afleverer mindre mindre. Ånd er magt. Det modsatte er sjældent tilfælde. Jeg hedder Ruth. Det er min lillesøster, Randi. Tager hun billedet af hende Pavarotti-fotografen? Ja, vi er altså kommet her i dag for at underholde. Hvad er det, vi er kommet for? Sig det så til. Vi er kommet for at synge i passagen for jer her i aften. Ja. Og vi er to, og det er derfor, vi kalder os en duo. Vi her, de prikkede synger. Vi syrer selv vores tøj. Det er Rut, der syrer det prikkede, og jeg har lavet det her på strikmaskinen. Ja, og netop fordi det der med prik, så var det, vi stillede op til Grand Prik. Men det gik ikke så godt. Nej, vi var jo ikke lige klar over, at man skulle lade skægge stå i en 3-4 uger for at deltage i det der og vinde det. Og det var ærgerligt, vi ikke vidste det, fordi Randi kan få sådan et flot fuldskæg, når bare hun lader det stå. Det, mor kunne bare ikke tage det i nævnerne. Nej, det ville hun ikke vil jage. Nej. Har I lagt mærke til vores chokoletter? Dem har vi fået af depressionsforeningen. Ja. Har I lagt mærke til, hvordan det lever op på humøret, når man ser de der chokoletter? Der står også depression på dem. Kan du se dem dernede? Du ser det langt væk. Ja, prøv at se dem, altså. Er hun ikke det er fordi, ham der sagde det, er ham der.
kunne han ikke se han det? Han sagde bagved ham der med termoruderne. Han kunne ikke se noget. Nej, det var synd. Men så nu tænker, går vi i gang. Så det syn for sagen, ikke? Nu synger vi. Ja. Den første, vi synger, den går i G... Nej, den går i G... E6. Ja. Det lyder sgu ligesom Ærøfærgen, Rut. Ja, hvis den ellers ville sige noget. Vi køber mere og mere, for vi får det til en tier. Nedens røgen stiger op af sådan her. Og alt det skrammel, som vi kasserer, det kan vi sagtens eksportere. Nedens røgen stiger op af sådan her. Tak. Det er utroligt, hvad de kan ude i de varme land. Midens røgen stiger op af sådan her. Arbejdskraften er snyde billig. De skal bare have en håndfuld ris med chili. Midens røgen stiger op af sådan her. Tror du ikke, der er anden optræden her i dag? Nej, det tror jeg sådan set ikke. Men jeg kunne da godt, hvis det var Rut Vrik lidt med ørerne. Er der stemning for at se Randi Vrik med ørerne? Ja. Kunne I tænke det? Det er et krav fra folkedybet. Så bliver du nødt til at gøre det. Ja, der er sgu også dybt dernede, Rut. Ja, det er det. Der er også op med humøret, så går tiden med det. Du skal ikke begynde at gå og hilse på dem alle sammen. Det har der altså ikke tid Nej, til. Nej, det var kun hende sumpsypressen på første række, jeg sagde dags til. Det skal du ikke kalde hende, så bliver hun da ked af det. Prøv så at vise, hvordan du kan vrikke. Ja, skal jeg gøre det? Ja. Er det nu, Rut? Ja, det har været det længe. Jeg har gjort det, Rut. Det så vi godt. Høj. Det er ikke så slemt, at du ligner mig, men at jeg ligner dig, det er forfærdeligt. Tak, den fanger jeg godt, Rut. Jeg har altså en dårlig hård. Så synger vi kanon. Så. Nu kommer der kanon. Ja. Kanon, det er næsten det samme som kanin. Det er stavs bare anderledes. Og du går i gang. Den giver du mig en tone at gå på, eller skal jeg slå en, Rut? Nej. Den giver jeg. Ja. Vi skal ikke have dig til at slå noget som helst. Åh, Gud, der var jeg lige ved at få overbalance. Så var jeg sgu da landet blødt. Ja. Det er meget svært at styre den pige. Vi er danske, vi er danske, vi er danske, vi er danske, lykkeligste mennesker, i verden. Ja. Så er det jeres tur. Ja. Så kan I bare begynde, hvem der har lyst med kanonen. Skal vi dele her i midten, Rut? Ja. Så tager du halvdelen. Skal jeg tage hende der med støtpermanent? Ja. Eller napper du hende? Nej, du tager Barbie-dukken. Så tager jeg herover, hvor de er mere modne. Kan godt se dine termoruder. Du gør begejstring. Det var heldigt for jer, at I skal synge med mig. Jeg er ikke helt sikker på, at den dame frisør fik beviset i landet. Nej, men ved du hvad, vi kører, Rut. Ja. Er vi klar? Ja. Et. Skal lige have fodfæste, Rut, så kører ja, vi. Ja. Er I klar dernede? Vi skærer hele vejen der. To, tre, kører vi, Rut? Vi er danske, vi er danske, vi er danske, vi er danske, lykkeligste mennesker i verden. Sådan slut. Hvordan synes I selv, det gik?
Jeg tror altså ikke lige, at de herude i DK4 skal lave en langpingplade til publikum. Nej, det skal jeg da love for. Den vil aldrig gå. Ruth, ved du hvad? Tror du ikke, det er den, der er daffe dage nu? Og så tager du dit solonummer. Jo, hvis du ikke har mere at sige til dem, eller spørge om, eller noget, så... Ruth, jo, jeg har altså et spørgsmål. Jeg hvad skulle det være? Ruth, tror du på en nyere og en bedre verden? Nej. Jeg tror bare, vi skal være glade, hvis den gamle kan blive repareret. Så siger jeg tak for svaret. Det var godt at få det forklaret. Ja, så løber jeg. Skal jeg komme ind med den til dig, du vil? Ja, tak. Ja. Det er nemlig, så løber jeg lige nu kommer der et udstyrsnummer. Det er nu, de får min søster på egen hånd, så kan de lige se, hvor sjov de bliver. Det er et udstyrsnummer. Og ved I, hvad det kræver? Det kræver, at man ligesom... Ja, tak. Det var dejligt. Hvor er du da, søge? Tak. Ja, jeg er den, der er daffe Ceausescu. Ja, det er godt. Så stopper jeg lige flætningerne i postkassen. De skal ned og lege med patværket dernede. Nu skal I se, nu kommer der udstyrsnummer. Er I klar? Det er ikke farligt. Jeg står op om morgenen, jeg går hen på mit job. Jeg laver noget, og jeg får min løn. Men det, jeg laver, er mere værd end det, jeg får. Hvordan skulle nogle mennesker ellers blive rig uden at lave noget? Nogle er mere værd end det, de får. Andre får mere end de værd. Penge alene skaber ingen værdier. Penge er syge luftfantasier. Det er Jesper Jensen. Det er Jesper Jensen, der har skrevet den, og så er det Benny Holst, der har lavet melodien. Kendte I den? Hvorfor sang I så ikke med? Det er meget skuffende. Ja, så var det ikke nogen succes, det kunne jeg godt mærke. Farvel til Randi og Ruth. Ikke også? Og så velkommen til Ruth og Randi, og så er det Anne-Marie og Peter. Hvor kommer den dialekt fra? Det ved vi ikke. Det er der mange, der spørger om. Ja. Fordi det er jo teaterfynsk, men, ikke? Men for ikke at drille nogen og fornærme nogen, så har vi sagt, det kan godt være, at det er fynsk, det kan også være, det er lollandsk. Og så kan man så lige ligge og rode lidt med det i det der felt. Nej, det er det ikke, fordi det ved du. Og det er overhovedet heller ikke rigtigt. Det slår mig med jer to. I er jo både tosset og kloge. Tosset er I, men I er faktisk også kloge. Har I lagt mærke til det selv? Ja, jeg synes, Peter er klog. Og du selv er lidt tosset? Nej, jeg er bare også Anne-Marie klog. Men jeg lovede jo, inden I gik op på scenen, vi skulle snakke lidt om satire. Hvem må man gerne lave satire om? Af dem, der har føretrøjen, altså alle dem, der sådan ligesom sidder på magten, synes jeg, dem må man rigtig gerne lave grin med. Altså... Jo værre, jo bedre. Men dem, der har det svært og er samfundets, altså på en eller anden måde har trukket det svære lod, der synes jeg, man skal være meget, meget forsigtig. Man må også godt lave satire med dem, men man skal gøre det ordentligt. Og når vi snakker om, at vi har frihed, altså hvad hedder det, ytringsfrihed, det går vi jo selvfølgelig vanvittigt meget ind for. Men ytringsfrihed indebærer jo også friheden til at tænke sig om, inden man åbner kæften, ikke? Og det er ikke ramt i alle lejre. Og det der med, at man lige tænker over, hvem det er, man går efter, når man går i gang med at lukke, jeg ved ikke hvad, ud af ukvemsord og grimme ord og om andre mennesker. Det er meget interessant, synes jeg, du siger det. Det er det, der er interessant. Ikke? Fordi hvis I tager sådan noget, som noget vi ikke viser, men Mohammed-tegninger. Ja.
har det jo givet grobund for en masse forskellige debat. Men en af de ting, der er meget interessant, det er, at i USA kunne de ikke drømme om at gøre sådan noget. Nej. Og det hænger sammen med, at de respekterer religion. Ja. Og man må tro på, hvad man vil, og dyrke det, som man vil, og man skal ikke hånes for det. Er det det, du mener, man skal tænke sig om, inden man gør det? Ja, jeg synes, der er så mange lag i det, og det er frygteligt vanskeligt at gå ombord i, men vi gør det rigtig gerne. Men altså i USA, der har man jo netop indført den her, hvis man ser det, men jeg synes, man skal forstå det historisk i hvert fald i USA. Ja. Der er jo så utrolig mange folkeslag samlet i det land, og det er hele den måde, det land er blevet bygget op på, netop ved, at folk fra alle kanter og hele verden kom og mødtes der i en smeltedigel. Og det er jo derudaf, at den, hvad kan du sige, praktiske indretten sig med hinanden er kommet, ikke? Og der er vi jo helt anderledes her, fordi vi kommer fra sådan en 100 år, mange, mange 100 år, 1000 år bondekultur herovre, som er meget homogen, ikke? Og meget ensartet. Så det er jo to helt forskellige måder at gå til værket på, men derfor kan man jo godt, altså lige om meget man er født her eller der, tænke sig om, inden man begynder, fordi man må jo vide, når man siger nogle ukvemsord om andre mennesker, at man så kunne risikere at sove dem, ikke? Så skal man gøre op med sig selv, om det er en god eller en dårlig idé at gøre det. Der er en læresætning inden for retorik, der hedder, al kommunikation foregår på modtagerens præmisser. Og det betyder jo, at det er ikke det, jeg siger, der er interessant, det er det, du hører. Ja, det er det. Der er interessant. Og er vi på vej den vej, tror I, at vi får en større forståelse for at tænke os om, inden vi laver grin med noget? Ja, det tror jeg. Det går den rigtige vej. Ja, altså, det håber jeg. Ja. Altså jo, det er jo også i samme takt med, at der kommer flere og flere folk fra alverdens kulturer til os, og vi bliver nødt til at tage imod nogle af dem, ja. så kunne man da godt forestille sig, at folk ville opdage, hvor meget det giver at prøve at nå hinanden, og prøve at forstå, og prøve at snakke sammen. Altså, ja. Jeg tror på, at tryk afler modtryk og bevægelse afføder kontrabevægelse, og jeg tror, at vi er kommet så langt ud der i den her bevægelse, som hedder sårer og håne og sådan noget, at det må trække den anden vej. Altså, vi har jo snakket en del om det, det kan man ikke undgå at komme til at tale om, og jeg forstår i virkeligheden ikke ideen, når nu man ved, hvor svært muslimske mennesker har det med, at man billedliggør eller tegner Mohammed. Hvorfor skal man så tegne ham som en hund? Altså, hvorfor behøver man det? Ja, vi har friheden til at gøre det, men behøver vi gøre det? Og omvendt, når der sker andre vanvittige ting inden for andre religioner, ikke? Når man ved, hvordan at hele den katolske kirke har forgrebet sig mod oceaner af børn, ikke? Ja. Unge mennesker under den kriminelle lavalder og under den seksuelle lavalder, altså, så kan man godt gå ind og kommentere det, men derfor kan man godt prøve at tænke sig om, inden man udtrykker sig, ikke? Ja. Ellers er man med til at generere mere had. Så man kan sige, ansvaret, det er det, jeg synes, der er interessant med det her, det er, at vi har jo et ansvar for at tænke os om, inden vi siger noget. Altså, og vi ved godt, at der er nogle mennesker, som ikke er enige nødvendigvis i noget, Anne-Marie måtte sige, eller jeg måtte sige. Men derfor kan vi jo godt prøve at tænke over, ligesom næste skridt, ligesom hvis man spiller skak, det kan jeg ikke, men hvis man gjorde det, så skal man tænke det næste skridt frem, ikke? Og det kunne man også godt gøre, når man netop begynder at snakke med andre mennesker, man nødvendigvis ikke er enig med, så må man jo regne med, at der kommer en reaktion, når man siger noget. Og det synes jeg lidt har manglet måske i den her samtale. Men var I ikke lige så overrasket, altså hvis vi lige bliver ved det emne et øjeblik, var I ikke lige så overrasket, som jeg i hvert fald var over, at reaktionen på de tegninger blev så voldsom? Fordi altså, jeg så dem oprindeligt ikke som en provokation, jeg så dem som satire. Mm. Men jeg er heller ikke religiøs. Jo, jeg havde slet ikke forestillet mig noget i den retning, må jeg sige. Jeg vidste heller ikke, at det var sådan, at man ikke måtte tegne nogen, man troede var Gud eller Jesus. Eller, men tror I, det før, tror I, at den debat, nu er det jo 10 år siden faktisk, det bliver offentliggjort, der tiden går hurtigt, tror I, den fører os et bedre sted hen? Jamen, jeg vil sige, lad os da endelig håbe på det, fordi det er da, altså, der er jo en masse forfærdelige ting lige nu, men lad os da så håbe på, når vi har den samtale fremme, at det hæver sig op til ikke bare at blive noget, vi sidder og snakker om herhjemme i Danmark, i sådan en lille isoleret kaffeklub, som er en af verdens mindste lande. Ja. Men lad os prøve at vende om og se på det globalt. Altså for eksempel USA's ekstremt store ansvar og rolle, fordi de selv oplever sig selv som verdens herre, og en af de rigeste lande i verden endnu, så længe det var. Mm. Og med det kæmpe ansvar, de har, så kan
man sige, med den George Bush-retorik og politik, de mennesker har lagt for dagen, og ligesom hadet, ekstremt meget hadet muslimske mennesker og erklæret deres lande krig, det, at vi skulle gå ind med Anders Fogh Rasmussen i ryggen og bakke op om at lave Irak-krigen, jeg synes, det er fuldstændig galoperende vanvittigt, samtidig, at vi overhovedet gør det. Mm. Ikke? Anders Fogh Rasmussen stiller sig op og siger, der er masseødelæggelser om Irak, det er dokumenteret før han sagde det, mens han sagde det, og efter, det er aldrig foregået, og han ved det formentlig selv. Det blev jo så afsløret senere, og så må man jo diskutere, hvornår det blev afsløret, om Colin Powell, for eksempel den amerikanske udenrigsminister, vidste, at han løg, da han fortalte FN, at de masseødelæggelsesvåben var der. Det ved vi jo ikke i dag. Det er en for lang samtale at gå ind i, men altså, der er en hel masse, der mener at vide det i dag. Ikke? At det er der. At det var falske forudsætninger. Ja, det var det. Men noget af det, du var inde på før, det er, at altså, det at være konstruktiv i forhold til, når man ytrer sig. At vide, om det er opbyggeligt, eller om det sviner til. Er det nogle overvejelser, I gør, når I laver et show? Ja, det er det da. Ja. Vi har meget store debatter i hjemmet om, hvad vi må. Hvordan griber vi nu det her an? Og vi har tit den med, at jeg er sådan, så hurtig og så indigneret, og synes, at nej, nu skal den simpelthen have, og nu skal han have en på sin gardrusen, og det skal være alvor. Og Peter har mere, nu skal vi lige prøve at... Det er rollefordelingen. Ja, lidt. Ja. Altså, fordi Peter har mere den der med... Er det, bliver det sjovt nok? Altså, bliver det let nok? Bliver det ikke for tungt at arbejde med? Jamen, ikke kun, det er, for mig er det ikke kun et spørgsmål, om det er sjovt nok. For mig er det også et spørgsmål om vi er nuanceret nok, eller vi har vinklet det rigtigt, om vi har tænkt os godt nok om. Altså, jeg synes, der hele tiden den der tvivl forhåbentlig ligger som sådan et, sejlende guldtæb, man hele tiden skal bevæge sig på, ikke? Altså, at det bliver ramt, at vi rammer tingene rigtigt. Ja. Det er ikke så meget, om det er sjovt eller det er usjovt. Det er ligesom, hvad det er. Det kommer jo også ind i billedet. Ja. Men det andet er det vigtigste, at vi rammer rigtigt ind i tingene. Ikke? Mm. Får man mere omtanke, når man befinder sig på fælder? Jeg synes, at Marie sagde noget lige før med, at det er rigtig vigtigt, at dem, der har magten og føretrøjen på, og ejer alle privilegierne, og for eksempel politikere, nu sad Margrethe Vestager før, ikke? Jeg synes, at politikere, dem har vi alle sammen valgt. Det er jo os, der sidder her, alle jer, der sidder herude i dag, og alle jer, der sidder ude i koma-akvariet og ser fjernsyn. Det er jo alle os, der betaler deres løn. Men de betaler jo ikke vores løn. Jeg ved godt, de betaler skat, men altså, vi betaler trods alt deres løn ved at lave vores arbejde, ikke? Jo. Og så synes jeg, at de er mere fredet vildt, eller du ved, det er mere, dem må man gå meget tættere på, fordi de har magt over andre. Men dem, der ikke har nogen privilegier og ikke nogen magt, dem synes jeg, man skal tænke sig en ekstra gang over, inden man går i gang med måske at sove dem, eller gå i flæske på dem. Så det er virkelig en hyggelig, når man godt må gå efter. Ja. Og magthaverne. Ja, og magthaverne. Og magthaverne, altid. Dem, der har privilegierne, ikke? Falskenspillerne og alle dem, der spiller under. Ja, ja netop. Og på den måde bliver vi jo aldrig færdige. Altså, der springer nye emner op. De kommer hele tiden. Så man kan sige, at vi vil aldrig nogensinde løbe tør for idéer, medmindre vi selv bliver hjernedøde, eller der sker noget andet, ikke? Men altså... Men jeg synes, at det var rigtig fint, at du spurgte, om man får mere sensibilitet og omtanke, når man bliver ældre. Det gør man jo, fordi man også selv mærker, nu er vi i en tid, hvor det ikke er særlig fashionabelt at være gammel. Altså, på gaden forleden dag kom jeg gående med en jævnaldrende, og så stod der to unge mennesker, og så da vi var gået forbi, så sagde den ene til den anden, så du de to gamle der? Ja, ad hvor klamt. Absurd. Så det er klart, at når man bliver trykket sådan ned næsten hele tiden og får at vide, at ad, hvor ser du ud, og ad, hvor er du gammel, og ad, og du lugter og sådan noget, så er det lidt svært at, ligesom, at bevare sådan den der Kål Høne-stil med, at tjo hej, her kommer jeg, og jeg har lov til at sige, hvad jeg vil, ikke? Men man bliver sådan alligevel lidt mere... Og så dog alligevel, så har det sådan, at der er mange gode år i dig nu, Anne-Marie. Er det ikke rigtigt? Det håber jeg virkelig også. Ja, men du lever jo meget sundt. Altså, selvfølgelig knalder du rødvin i kloakken, ligesom de andre her omkring. Det tror jeg. Men det gør vi jo alle sammen. Men, altså, de fleste, der er lidt festlige, de drikker sgu også et glas rødvin uden at... Og så er der forhåbentlig en hel masse, der undgår at få det til et problem, ikke? Det er det. Ja. Skal vi ikke skåle i et glas vand? Ja, skåle i et glas vand. Og sige... Lad os piske en stemning op til uanet højt og et glas vand. Jamen altså, tusind tak for både sjov og alvor og indsigt. Det var rigtig hyggeligt. Ja, det var det virkelig. Og tak for et medlevende publikum. Ja.
Tak for jer. Og vi ses i den næste udgave af Dina og Oles Talkshow. Tak til vores gæster, og tak til jer derhjemme.